for dig. Det er i dag, mand. Hvad skal du tro? Jeg flytter rundt. Hvad fanden er det for noget? Lad det gas. Hvad fanden sker der? Bernhard, han er gået totalt i stykker, mand. Han er gået helt i stykker, mand. Prøv lige lyt, altså. Hvad sker der? Bernhard, for helvede, hold så op.